Jeg hedder Troels Stæling Jensen, og jeg er koordinator for det her projekt, som hedder Our Fascinating Brain. Vi er lige før vi skal starte. Det bliver super dejligt, og jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig til at høre alle vores keynote speakers og vores udenlandske gæster, men især også at høre fra vores nye PhD-studerende, som har forskellige former for flash talks. Så det vil jeg også meget glæde mig til at høre. Jeg hedder Peter Lund Madsen, og jeg glæder mig mest til det, der skal ske på lørdag. Fordi der skal være overstyr for en hel dag. Og dem, der kommer, det er hver en folk, jeg gerne vil høre på. Det glæder mig mest til. Ja, men der er en masse forskellige specifikke emner, som jeg rigtig gerne vil se. Og jeg kan jo kun som københavner blive misundelig på Aarhus, fordi jeg er i stand til at stable sådan et arrangement på benene. Thank you.